Hej sammen, og i dag skal jeg lave her fem ting, jeg hader at være pige. Og ja, det er bare fordi, at det havde jeg lidt lyst til. Og hvis jeg ikke sådan har været i gang på vej med Melissas kanal, og I kun har set med nogle af Melissas videoer, så er det fordi, at jeg har haft meget med min mave. Så jeg er sådan, men ja, første spørgsmål, det er, hedder det ikke, det er det første, det er bøvser. Og det er fordi, jeg synes, at bøvser, det er sådan meget, altså alle gør det, en gang i livet, mindst. Så altså, bøvser, det synes jeg bare så. Mig synes, det er kærmende at pirste bøvser, og så bare lige lille og dræse bøvser. Men det er, jo, altså, det er jo bare det samme, tror jeg bare. Ja. Tøjkrise. Er det andet? Tøjkrise. Fordi drenge, altså, de tager bare noget fra hylderne. Og piger, de er sådan mere. Skal jeg det på? Ja, altså, de sådan. For eksempel i dag har jeg også bare været sådan grå langærmet og cowboybukser, så det er ikke sådan, at jeg har bare en grå langærmet, så det er ikke, fordi jeg sådan er vildt. Men altså, ja. Anden spørgsmål. Jeg siger hele tiden spørgsmål. Tredje. Det er hår. Jeg hader mit hår. Ej, jeg hader ikke mit hår sådan på den måde. Men det er bare fordi, at selv man skal jo putte det op på en eller anden måde. Så siger vi bare lige sådan der. Man ved aldrig, skal jeg hele hår? Skal jeg hestehale? Skal jeg have sideflænding? Skal jeg have høj hestehale? Man ved det aldrig. Og drengene, de gør bare lige smør. Ja, eller der. Ja. Bare lige lidt i det, og så er de færdige. Så det er sådan, eller cap. Wood. Så ja. Og så fjerde spørgsmål er fodbold. Det synes jeg sådan er meget irriterende, fordi at fodbold, det er sådan. Nogle af pigerne fra min klasse ikke er sådan, det er kun drenge, der spiller fodbold. Og jeg er sådan lidt, skal jeg gå ind og spørge mig om, hvad skal jeg ikke? Jeg ved det ikke helt, men det synes jeg bare er irriterende. Det gør man dreng så. Men ja. Femte spørgsmål. Det sidste. Det er konflikter. Fordi piger, de er meget sådan. De er rigtig. De er rigtig sådan. De kommer bare hele tiden i konflikteragtigt. Hvor drengen, de er bare sådan. Ja, vi er gode venner. Sådan, bare lige klap på skulderen, så. Er man gode venner, det forstår jeg ikke, fordi at det er piger, de er sådan. Meget anderledes end drengene, så er. Men det er jo bare. Men det var alt for. Wow, mit hår sidder dårligt. Det var alt for denne gang, og håber I kunne lide videoen, og like. Hvis I kunne lide noget, husk at abonnere. Yeah. Hej.